Der bliver sendt tusindvis af breve, pakker og anden post hver dag, som alle skal ud til forskellige destinationer. Man skal derfor bruge utrolig lang tid på at sortere posten for at mest effektivt at komme ud med den. Posthuset vælger derfor at bruge robotter og maskiner til at hjælpe med at gøre denne proces hurtigere. Selvom maskinerne udfører en stor del af arbejdet på posthusene, kan de ikke klare alt arbejdet alene. Der er derfor også mange ansatte, som har forskellige opgaver. Først og fremmest skal man jo have posten ind på posthuset. Her sidder der nogle ansatte på posthuset og tager imod pakker og breve. Ellers står der også offentlige postkasser rundt omkring, som også skal tømmes, og posten skal leveres tilbage til posthuset. Som posten kommer ind, bliver den delt op i tre kategorier. Breve, fladpost og pakker. For at robotten kan sortere posten mest effektivt, skal de kunne nogle ting. Maskinerne skal kunne tage billeder af posten, scanne dem for frimærke, adresse og dimensioner, opdatere tracking-info og give dem en unik stregkode. Herefter skal de over i en ny maskine, som skal dele brevene op i ruterne til postbudene. Herefter bliver de sendt ud til læserampen og er klar til at blive leveret.